it's woman, it's not man. Hvad så, Molly? Får du givet ham noget lille dold der, selvom du kun har den sidste misse? Yeah. Altså, det føles okay, men jeg vil meget kunne det med. Sådan! Du giver den hele arm, du. Så tag ansigtet Dygtig, den her gang, Molly. ikke? Ja, nu hun trækker trøjen mere længere op, og så kommer det lige over tissemanden også. Jeg har fået det hele med. You like it, go. Kan du se, hun trækker trøjen af om mere og mindre. Preludia. Og denne pige hedder altså Molly, og er bare simpelthen under kur. Ja, det er en lille tøs.